Hej Facebook. I dag der skal I se en ejendom i salg herude på Svejstrupvej nummer 15. Det ligger mellem Skanderborg og Ry i virkelig skønne naturomgivelser. Ejendommen er virkelig velholdt. Vi har stuehuset herovre, og de øvrige bygninger herovre, de rummer blandt andet kontor op på første sal og masser af gode udhusbygninger og garage og værksted. Der tidligere været erhverv herude på ejendommen, hvor der har været dyrehold. Det er der også stadig mulighed for. Ejendommens jordareal er på 2,1 hektar. Bag ved ejendommen, der ligger den her hal. Den har tidligere været brugt som ridhal, men rummer masser af muligheder. Blandt andet kan det være op med maksimering af campingvogne, både osv. Det er kun fantasien, der sætter nogle grænser. Her på marken, der ser jeg den her naturskønne beliggenhed. Udsigt ud af Mosø og markerne. Hvor ejendommen er interessant for jer, så ring til mig på 86 52 15 88, og vi fremviser gerne.